kartoflerne skal helst forspires fra slutningen, hen omkring slutningen af februar, og så ind igennem marts måned. Dem kan du lægge ud i nogle kasser, i nogle bakker. Og der er det vigtigt, du, hvis der allerede vises øjne, at du vender den side op på kartoflen, som du ser her, hvor der er flest øjne. Det vil sige, den side, hvor der er færrest øjne, vender du nedad, og lægger den side med de flest øjne op efter. Du kan også, hvis du gerne ligesom vil peppe nogle af dine kartofler yderligere op, det er simpelthen at lægge dem til forspiring i nogle små potter. Så kommer de allerede i vækst, og når jorden så på et tidspunkt er varm nok, når vi kommer hen i slutningen af marts måned ude i haven, jamen så kan du begynde at plante de her planter direkte ud, og så er de altså lidt foran de andre kartofler, som først lige skal til at etablere sig i jorden. En helt anden mulighed er i virkeligheden at bruge det, som hedder kartoffelspanden, som er blevet meget populært. Det er en spand, som ligesom er todelt, hvor der er hul indvendigt, og som gør, at du ligesom kan trække hele indmaden op, pille kartofler ud og sætte den tilbage igen. Jeg har gjort en spand klar allerede her, hvor jeg har fyldt noget jord i. Og i alt det, så lægger du de her kartofler igen med den flade side, altså den side, hvor der ikke er nogen øjne på, lægger du nedad, og så lægger du simpelthen en kartoffel herinde i. Du skal maks lægge 1 til 2 kartofler i sådan en kartoffelspand, fordi jo flere kartofler, du lægger i, betyder altså ikke, at du får flere kartofler ud af det. Tværtimod, de ender med at være i konkurrence med hinanden. Og så fylder du noget jord på. Nu er det jo for koldt at have dem stående ude endnu, så du kan stille sådan en her inde i bryggerset og køre de første par uger. Så længe kartoflerne ikke er kommet op over jorden, så betyder det ikke noget, at de står derinde. Så snart de kommer op over jorden, så skal de altså ud og have noget lys. Så har du et drivhus, hvor der er frostfrit til den tid, så stil dem derud og kør dem derfra. Og når vi er sikre på, at det er helt frostfrit, så kan du stille dem ud på din altan eller terrasse og dyrke dem derfra igen. Kartoflerne vil langsomt vokse op af den her potte og fylde ud over det hele, og når kartoflen begynder at vise anlæg til små blomster, så ved vi også, at der formentlig begynder at være kartofler under jorden. Og så er det, at man kan løfte hele den her op og gå ind og kigge og se, hvornår kartoflen er klar. God fornøjelse med kartoffellægningen.